virkelig, virkelig lang tid siden, jeg har filmet til jer sidst. Åh, jeg savner det. No. Og så er jeg blevet virkelig, virkelig forkølet, men ja. Nu gør vi det bare. Hej alle sammen, jeg skal lave en ny serie på min kanal, sjovt nok. serie med videoer. Og hvis nogen af jer læser min blog, eller ser den, eller hvad du nu gør, på en blog, så ved I også, at jeg har en side inde på den, der hedder Pernilles Bloggerskole. Og derinde har jeg meget kort beskrevet, hvordan man laver en blog, og hvordan man gør dit og det. Og den har været rigtig, rigtig populær, kan jeg sådan se på mine sidevisninger. Så derfor har jeg tænkt mig at lave en opfølgende videoserie til den her bloggerskole. Som jeg også kommer, til at lægge alle de her videoer, jeg laver inden den her serie, kommer jeg til at lægge ind på bloggerskolen. Og jeg linker lige min bloggerskole ned i beskrivelsesboksen, men hvis nogen af jer ikke har set den nu, så ligger den også faktisk ned under ofte stillede spørgsmål under, hvordan laver man en blog. Fordi det får jeg tit spørgsmål om, og det er også derfor, jeg laver den her serie. Yeah. Så der kommer nok til at være 6-7-8 afsnit, alt efter meget gerne vil vide. De første 3 afsnit har jeg planlagt, hvad jeg skal vise jer og sådan noget. Men de sidste afsnit vil jeg meget gerne have. Hvis der er noget bestemt, og som jeg ikke lige kommer omkring i nogle af de her videoer, jeg har tænkt mig at lave, så meget gerne skrive en kommentar med en specifik ting, du godt kunne tænke jer at lære om blogging. Så vil jeg tage dem med i afsnit 4, 5 og 6, hvis det er. I det her afsnit, der skal jeg fortælle om min bloghistorie. Det vil jeg nok også se på titlen. Ja, whatever. Og det er sådan set egentlig bare lidt, hvordan jeg gjorde, og hvad jeg startede på, og hvorfor, og alle sådan nogle ting. Det kommer jeg ind på i den her video. Afsnit 2, det bliver sådan, gør du? Altså, hvordan laver du en blog? Jeg viser det. Og alle sådan nogle andre ting. Sådan gør du det. I hvert fald bare lige det. For det tager måske 30 sekunder at lave en blog, så ja. Og det var videoen helst ikke kunne vare. Derfor viser jeg også alle mulige andre ting, så derfor bliver det sådan gør du med blogging. Og i 3. afsnit bliver det noget med, hvordan man laver en header. Og sådan jeg ikke ved, hvad en header. Nå. Og i 3. afsnit bliver det noget med, hvordan man laver en header, og hvordan jeg laver mine headers og sådan noget. Og hvis du ikke ved, hvad en header det er, så er det hovedbilledet på din blog. Jeg kan nemlig huske på min fanclub-chat en gang, så spurgte jeg nemlig, om nogen kunne bruge lidt hjælp til at lave en header. Og det fortæller jeg også mere om i den video, at jeg gerne vil lave en header til dig og alt sådan noget. Og det er helt ganske gratis, fordi jeg elsker at lave billeder og alt muligt. Ja. Og så kommer jeg lige ind på noget logo, favizon. Ja, det er sådan set det i 3. afsnit. 4. 5. og 6. skal I som sagt komme med nogle idéer, hvis ikke I gør det, så laver jeg bare selv på nogle. Men jeg vil lige have dem åbne ind til, at ja, jeg ved, om der er andre, der godt kunne tænke sig at lære noget andet, end det, jeg lige havde i tankerne. Ja. Men som sagt, i dag skal jeg fortælle lidt om min bloghistorie. Ja, det virker virkelig mærkeligt. Nå. Jeg har haft 6 blogs i alt, inklusive den, jeg har nu. Og jeg har udviklet mig rigtig meget i min blogging. Det vil jeg faktisk selv sige, og det kan jeg virkelig godt mærke på mig. Jeg har udviklet mig i min blogging. Og på den måde er det blevet bedre. Ja. Jeg startede med at blogge i, hvad var det? 5. klasse, tror jeg, eller så var det 4. 4. eller 5. 5. Ja, 5. klasse. Og det var sådan noget med, at jeg delte billede og alt. Billede og. Det var sådan noget med at dele billeder og tanker og jeg ved ikke hvad, mad fra mit liv, der er i 5. klasse. Det hedder Pernilles tanker, sådan det ved. Det hedder Pernilles smuk, ja. Don't ask me why I called it that. Named it that, I don't know what it's called. Men der delte jeg de der ting, som sagt, så skete der så det, at min første YouTube-kanal også blev oprettet. Og det var sådan sammen med min derværende bedste veninde, som viser ikke bedste veninde længere. I ved godt, hvem min bedste veninde er lige nu. Ja, yeah! Emilie og Annie! Hey, what the fuck? Ja, men vi lavede en YouTube-kanal sammen, og så lavede vi alle mulige mærkelige kiksede make-up looks. Lad os bare sige det sådan. Og den hedder Jule et eller andet. Lol, kanalnavn. Ja. Tænk mig om her. Hvad er det? Ja. I 5. klasse, som jeg begyndte jeg at blogge sådan på min egen skriftlige blog. Ja. Og det var egentlig om noget, at en blog, det er en skriftlig ting, og en vlog, det er en kanal, en blog, det er en
visuelle ting med billeder og video og tale, ja. Ja. Derefter så begyndte jeg at have en eller anden blog. Jeg ved ikke, hvad fuck der gik galt i mit hoved der, da det var, at jeg oprettede den. Det var noget med, at jeg skulle lægge et foto ud hver evig eneste dag. Okay, hvor kedeligt har det lov at være? Bare et spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad der gik galt på mig der. Men der havde jeg nok haft min, den der første blog. Sådan hedder Pernilles smukke, Pernilles tanker. Pernilles tanker. By the way, jeg har faktisk ikke slettet min Pernilles tanker endnu. Vi kan sige, bare nogle for funny memories på den. Og det er bare, det var sjovt at sidde og kigge tilbage på. No. Videre, jeg vil ikke snakke så meget om tingene, okay? Ja. Ja, så sagt, så havde jeg en her blog, hvor jeg så skulle lægge et billede op hver eneste dag. Jeg ved ikke, hvad det gik galt for mig der. Derefter, så tror jeg, at det gik måske 3 måneder. Så besluttede jeg sådan lidt at snakke med min veninde om det her, da vi havde en YouTube-kanal, så om vi ikke måske skulle lave en blog også til at dele de her videoer på og skrive nogle andre ting. Det sagde hun så ja til, og den hed sådan Sminkebogen by Stina og Nille, tror jeg. Og jeg kan ikke helt ud. Jo, og den der foto en, den hed i sådan Photos from Everyday eller sådan noget. Eller noget. Men ja, den hed så det, og den holdt vi nok kørende i 3 måneder. Det var ikke ret lang tid, men altså, ja. Og den har jeg så også meldt mig ud fra og slettet og sådan noget. Ja, den eksisterer ikke længere, tror jeg faktisk. Rigtig godt. Men i hvert fald, den havde jeg. Og vi delte sådan nogle beauty ting, jeg købte, og det var jo sådan noget som lipgloss. Det var det helt store, at man gik finde det. Ja, tror jeg. Det var i hvert fald for mig. Jeg ved ikke, hvad der var der. Ja. Den næste blog, jeg så fik, så besluttede jeg mig så for, at jeg ville kontakte Bloggers Delight, fordi at begyndte det der Bloggers Delight med at blive mega trendy og alt muligt. Så tænkte jeg, vil jeg kontakte dem, Pernille, og nu prøver du at se, hvad det gør. Så gik der nok 2 måneder, så jeg kontaktede dem, og der har jeg faktisk lavet en blog om på den her kanal. Ja, det er så slet, men hvor det var. Så blev jeg sådan kontaktet af dem, men jeg troede så, at det var en premium blog, det var det så ikke. Jeg troede, det var mega stort, at jeg blev kontaktet af dem, og det var jeg også ikke. Ja. De havde mig tilbage, og så skete der så det. Nu er spawning lige. Det har ikke tid til at svare nu. Så blev jeg så kontaktet af dem, og de skrev, at jeg, hej Pernille, du kunne komme ind og oprette din blog. Og det var så en basisblog på det tidspunkt. Det vidste jeg så bare ikke. Jeg troede, det var sådan et, en premium blog. Sådan ligesom alle kendte sig det. Det var mega stort for mig at blive kontaktet af dem, men nej. Det var ikke det. Så skete der så det, at jeg oprettede den her blog, og så siger jeg, så tror jeg, det gik et halvt år eller sådan noget, så bloggede jeg på den. Så tænkte jeg, ej, nu begynder det her, det simpelthen at blive for kedeligt, og der var ikke rigtig noget, man sådan kunne gøre i den her blog. Man kunne ikke ændre på designet, og det er noget af det, jeg allermest elsker ved bloggen. Det er, at man kan ændre på design og alt muligt. Ja, efter det, så fik jeg en blog, som hed Pernilles tanker, eller sådan noget i den stil. Den har jeg stadig. Den oprettede jeg i 2011 eller 12. Nu ved jeg den retning. Og den postede jeg sådan set bare, hvad jeg postede på min første, aller første blog. Hvilket var virkelig kikset. Don't know why I did it. Men ja. Så er der blandt andet billeder af mig inde i biografen. Hvor det er på billedet, det er lidt dumt. Og det at jeg synes, det bliver lidt kedeligt at blogge på den. Jeg gik tilbage til Bloggers Delight, prøvede det. Så begyndte jeg på et eller andet med, så fik vi bedre engelsk i skolen eller et eller andet. Det var vist i 6. Nu er vi der hen omkring 6. klasse nu. I historien. Det er jo noget, vi tager. Der er en 6. klasse. Et eller andet. Hvor jeg så besluttede mig for, nu skulle vi da prøve en helt anden platform end Blogger og Bloggers Delight. Så jeg besluttede mig simpelthen for at oprette en blog på WordPress. Jeg har faktisk haft en blog, så... Oh my god. Okay. Og den kom så til at hedde Pernilles Life. Og det har min blog faktisk heddet siden da. Den har så lige ændret navn her i marts eller maj eller noget. Det var det. Fordi jeg synes, det blev for kikset med det der Pernilles Life. Og folk kender mig bedre som Pernille Havbjerg, end de kender mig som Pernilles Life. Det er sådan lidt. Ja. Så det hed min blog på WordPress.
nu begyndte det her rep press bare at blive sådan noget kikset noget, og det var ikke til at arbejde med, og enten ligesom blush life. Men præcis det samme, man kunne gøre. Du kunne rigtig ændre på noget som helst. Det var dog en self-hosted, det vil sige en selvstændig blog. Så det begyndte, jeg begyndte faktisk at tage penge fra blog, hvilket var rigtig dumt. Men jeg er så heldig at have en far, der bare kan finde ud af alting med hensyn til der internet der og computer og sådan noget. Så han har selvfølgelig arrangeret alting for mig og alt muligt. Så hvis jeg nu skal bruge ham til et eller andet, eller bruge et eller andet på min blog, så spørger jeg bare ham, så kan han klare det. Som sagt, så blev det der WordPress noget, det blev virkelig, virkelig kedeligt. Så tænkte jeg, ej Pernille, nu tager du dig seriøst sammen, og så vælger du bare én platform, du vil være på. Så jeg valgte så bare én platform, jeg var på, eller det gjorde jeg så ikke. Så gik vi tilbage til Blogster Lite, og jeg havde lige glemt, at det var præcis det samme, som jeg kom fra. Så det gik der sådan 2 dage, så synes jeg ikke, det var sjovt mere. Nå, så har jeg været på blogger, og der har jeg været siden 13. eller 2. januar sidste år. 2013. Det var en lykkedag, det var bare den sygt. Men igen, det var stadigvæk ret kikset, det jeg skrev. Det er sådan noget, hvad laver jeg på en mandag? Ja. Ikke spørg mig, hvorfor jeg skrev det. Nå. Men som sagt, jeg har udviklet mig rigtig meget igennem det her forløb, som jo så varede fra 5. til og med starten af 7. klasse. Nej. Slutningen af 6. klasse. Hvilket altså ikke er ret lang tid at udvikle sig på. Men da jeg så oprettede bloggen, så var det sådan, ja, som sagt, i slutningen af 6. klasse, og nu er vi henne i starten af 8. klasse. Så det er cirka 2 år, der er gået med det. Men jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Men jamen, ja, hvis det ikke skulle være gået op for jer, så blogger jeg stadig på blogger, og det gør jeg bare. Og det er bare det mest skønne in the real world. Også mange gange skrive, hvis der er nogle indlæg, jeg rigtig godt kunne tænke at se, så vil jeg meget gerne lave dem. Og jeg laver også selvfølgelig et indlæg med jeres spørgsmål. Jeg laver tit nogle ugens spørgsmål. Jeg er i hvert fald til at gøre det hver eneste uge, men altså, det bliver bare sådan lidt bolo. No. Det var egentlig meget basically min bloghistorie. Ja, det tror jeg. Jeg har i alt haft 7 blog. Jeg har udviklet mig så meget igennem af de her 7 blogs. Gud, det er ikke. No. Fra 5. til starten af 8. der skete rigtig meget, og det er jo bare mega fedt. Ja. Og så er det jo kun på grund af jer derude, at jeg gør det her. Lad os lige holde 5 sekunder stillhed. Ellers bliver videoen for lang. I er bare med mig hele tiden, og det er bare virkelig, virkelig dejligt. Nå. Jeg tror ikke, vi vil plapre så meget mere om det her blog, halløjsa. Så må I vente til at se i min næste afsnit, hvor det er, at hvis du får at vide, så den gør det. Jeg glæder mig vildt afsnit, fordi jeg elsker bare at lære folk ting. Det I skriver i kommentarer, det er, hvad er der nogle specifikke ting, I godt kunne tænke at lære om bloggen til de næste 3 afsnit. 4, 5, 6 afsnit. Og så skal du skrive nogle indlæg, du godt kunne tænke dig at se, og så skal du skrive, eller hvis du nu har en blog, så vil meget gerne se den, og så skal du linke den ned under, hvis du kan det, kan du nok ikke. Shit. No. Ellers må I sende nogle directs med blogs. Eller på Insta, der kan man sikkert godt linke med blog. Det kan man godt. Ja. Det var sådan set alt, hvad jeg havde for den her video. Jeg håber virkelig, I glæder jer til at se med i den her serie. Og jeg håber også, at den var sådan hjælpsom, informativ og ja, alt muligt. Jeg håber, den var meget sådan, I fik meget god inspiration og information af den. Det var meningen med den her video. Så ja, tak så meget med at sige, end at jeg har virkelig lidt at lave den her video, og I må have det rigtig, rigtig godt. I må have det rigtig, rigtig godt, og så ses vi bare meget, meget snart igen. Hej hej!